En ny måned er gået og mine aktier er endnu engang faldet. Jeg har faktisk solgt en del aktier for at skatteoptimere og øh, hvad er det lige der sker med renten og inflationen? Det og meget mere, det kan du høre mere om i den her månedsopdatering. Velkommen til eller tilbage her til Daniels PengeTips. Som du kan se i det her diagram, så i november måned, der havde på den sidste dag i måneden, min samlede depoter en værdi af 3,1 millioner, 49.145 kroner. Det efter, jeg har investeret 69.866 kroner i løbet af måneden. De penge kan vi se ind på Nordnet. Under transaktioner og notager tager vi første i 11. her, 2022, til 5. i 12. Ind og udbetalinger, alle depoter, og så kan vi se her, at jeg har indbetalt 50.000 på virksomhedsdepot, 9.866 på ratefunktion og 10.000 til mit aktiedepot her. Og øh, man kan også lige se her, den første i 12. der har jeg gjort det samme igen. Så det er også det, vi kommer til at kunne indsætte her for over det sidste måned, så bliver det faktisk min sidste investeringer. Jeg har fået 70 kroner fra en person, der har brugt mit link til Coinbase, hvor man kan få 10 dollars i Bitcoin, og det svarer til, at mine samlede investeringer, i aktier og kryptovaluta, de faldet med lidt over 300.000 kroner her i november 2022, hvilket også procentmæssigt svarer til små 9%. Så altså endnu en rød måned. Der har faktisk været 10 øh, røde måneder, eller det må være 9 røde måneder, med en måned tilbage her, og to øh, meget, meget voldsomme grønne måneder. Så samlet set, så er vi altså, eller jeg er nede med 1 million kroner, cirka her år til, til dato. Så det bliver spændende at se, hvad december måned bringer hvis det er første gang, du smager på kanalen, så laver jeg altså de her måneder, som du tænker hver måned. Jeg har gjort det lige siden marts 2020, så snart i tre år, og vil forhåbentlig fortsætte med at gøre det endnu længere. Så subscribe her til kanalen, hvis du synes, det er spændende at følge med i. Min gennemsnitlige måned i afkast har altså været op og rundt over 50.000, og er nu pt. på 328 kroner for den her periode, vi kigger på her. Min samlede portefølje, den kan du se her. Jeg vil ikke øh, gennemgå så meget. Du kan tage et screenshot, pause videoen, se alt hvad jeg investerer i. Men jeg har faktisk, for første gang i virkelig lang tid, har jeg solgt nogle aktier. Så jeg skal faktisk have slettet en linje. Vi skal have slettet. Skriv eventuelt i kommentarfeltet, hvilken du tror, vi skal have slettet. Og øh, så kan vi se, om, øh, om du har ret. Så vender jeg lige tilbage til den. I mellemtiden, så, øh, så kan vi lige kigge lidt på, hvad der er sket på aktiemarkedet generelt. Fordi hvis vi tager S&P 500 indeks, nu tager vi bare lige og kigger her for en måned siden. Det er godt nok, vi kan også bare tage 6 måneder og så lige gå ind og tage her cirka fra 1. november til 30. november. Der er S&P 5 op med 5, næsten 6%. Vi kan også lige tage C25 indekset herhjemme og kigge på det. Det her vil så også klare sig ganske fornuftigt med oppe også lidt over 6%. Så generelt er det egentlig gået meget godt her i november måned Vi os også kigge her, hvis vi tager en måned og trykker sammenlign med Dow Jones World Så øh, ligger Dow Jones faktisk op i næsten 8% eller deromkring Mens jeg er nede med næsten 5% Så min portefølje har altså noget voldsomt underperformet her i øh, november måned Og det er egentlig generelt gået meget fint på, på aktiemarkederne Formanden for centralbanken i USA, Jerome Powell Han øh, holdt en tackle her den 30. november, hvor at han sagde en masse forskellige ting. Du kan gå ind og læse talen her, jeg lægger linket her under videoen. Men han afsluttede også her nede med at sige, at det giver mening at prøve at moderere tempoet lidt på de her rentestigninger, fordi at vi nærmer os et niveau, hvor at det vil være nok til at bringe inflationen ned. Og det kan altså være den her tid til at moderere hastigheden af de her rentestigninger. Den kommer allerede her på decembermødet. Så den her tale her den 30. november, hvis vi hopper tilbage til aktiemarkedet, kigger vi på C25 herhjemme, kan vi se, at her i den her periode, der gik det stødt opad, og hvis vi kigger på S&P 500-indekset igen med de 500 største børsnoterede selskaber i USA, kan man også se, at der er en stigning her op til den 30. november, hvor Jay Powell han går ud og, holder den her tale her. Og hvis man går ind og kigger på de fremtidige rentemøder herinde på det her værktøj, så kan vi også se, hvordan at det her den 14. december, der har sandsynligheden ligget på, at vi vil have en lav rentestigning her på de her, eller i hvert fald en lavere end tidligere på 50 basispunkter frem for 75, den har været 61 procent, og den er egentlig bare stødt sted og så faldet en lille smule tilbage her lige her den 5. december. Men altså langt de fleste tænker, at den næste rentestigning ikke bliver 75 basispunkter, som vi har set nu de sidste tre gange i streg, men derimod bare bliver 50. Og hvis vi kigger 1. februar, så forventer man så, at det måske bliver enten 25 eller 50 basispunkter, og at renten altså kan man se, hvis man kigger frem her, forventes at flade ud omkring niveauet her, som ligger cirka 1 procentpoint højere end det nuværende, altså 100 basispunkter. Så vi begynder også nok at nærme måske toppen på rentekurven og rentestigninger her i USA, og øh, det vil jo alt andet lige, når den top begynder at nærme sig, især når det måske begynder at gå nedad igen, som man allerede kan se forventningerne. Ikke, ikke nødvendigvis, at det går ned af fra et nuværende niveau, men i hvert fald, at altså, vi holder på det her niveau, der er 1, måske 0,75 procent point højere end nu. Det vil jo alt andet lige betyde rigtig godt for aktierne, fordi det vil betyde, at det vil være lettere at finansiere, få fat i ny kapital, øh, værdien af fremtidige pengestrøm bliver højere, obligationerne vil blive mindre interessante i forhold til aktier osv., så, så det bliver spændende at se, hvad der sker i 2023, og også rigtig spændende at holde øje med, hvad der sker med det næste inflationstal, der altså kommer her den 12. eller nej, den 13. december, 13. december udkommer inflationstallene for november, og det er så lige dagen før det næste rentemøde. Så hvis man gerne vil vide, hvad der ligger bag de her ændringer på aktiemarkedet, ikke nødvendigvis fordi det kan give så meget mening at handle på dem, jamen så hold øje her den 13. og 14. december, fordi der kommer der nok til at ske lidt på aktiemarkedet. Men øhm, min mine aktier, jeg har solgt lidt, og det vil jeg afsløre nu, hvad det er, jeg har solgt. Jeg har solgt den her nede, der hedder Danske Invest Europa Small Cap. Og hvorfor har jeg solgt den? Først og fremmest, så da jeg begyndte at købe ind i de her aktiefonde i 2019 for 3-4 år siden, der gik jeg lidt sådan shoppemak på alle mulige aktiefonde, og jeg kunne selvfølgelig for at gøre det lidt mere simpelt, spare lidt omkostninger og ikke have alt for meget overlap så kunne jeg jo selvfølgelig bare holde mig til en global indeks og måske en teknologifond, hvis jeg ville have mere øgning mod det, men jeg købte nærmest alle de passive indeksfonde, der var. Jeg har i mellemtiden holdt, holdt fast i dem, fordi det har ikke givet så meget mening at bare gå ud og sælge dem igen og betale skat osv., men nu har det faktisk givet mening at sælge dem, fordi jeg så kunne spare noget skat og samtidig komme af med den her fond, der faktisk er en aktivt forvaltet fond. Så hele den her række her, den tror jeg egentlig bare, at jeg trykker højreklik og slet fordi den er ikke en del af min portefølje mere. De penge, de kommer selvfølgelig til at blive sat ind i noget nyt. Det investerer jeg her i december, så det kan du se i næste månedsopdatering, hvor de penge, de rører hen. Men for nu der er de altså fjernet fra min aktieportefølje. Og nu vil jeg lige give dig en crash course i skatteoptimering. Så det er jo sådan, at når vi snakker frie midler, aktieindkomstbaserede værdipapirer, så betaler man 27% i skat op til progressionsgrænsen på 57.200 altså kr. og 42% herover. Når jeg går ind på Nordnet, det kan jeg også gøre her. Transaktioner og notarer Så kan vi tage for året. Og så kan vi bare lige kun tage mine aktiedepoter, fordi det er jo kun dem, der har noget at sige her. Og så kan vi tage og vælge udbytte. Men hvis vi kigger her, så i min ordnet, har jeg fået omkring 18.476 kroner i udbytte. Det er præcis det, der står her. Og så har jeg også en del investeringer med Danske Bank. Du kan se her, der har jeg faktisk indeksfonde i dag for en værdi det er ca. 500.000 og de har altså også en del udbytte. De har ca. 47.300 kroner. Jeg har også sådan en skabelon her i Excel, hvor jeg sådan tracker det løbende, og man, man kan gå ind og udregne sit, uh, sit udbytte også. Men altså samlet set, så har jeg altså fået udbytte for 65.797 kroner. Så det her med skatoptimering, det kan godt være, at der er mange, der måske ikke tænker så meget over det i et år med masse tab, men hvis du har fået udbytte ligesom mig, så skal du også betale skat af det med det samme. Der er selvfølgelig trykket kildeskatten, men hvis du ligger over det her beløb, nu har jeg kun det her for danske investeringer, og faktisk også lidt Apple, men øhm, hvis vi bare kigger på den danske kildeskat, så det, der ligger over de 57.200 kroner, det vil jeg så skulle betale i skat i min årsopgørelse. Og det vil så være det her beløb på 3.611 kroner. Men det betyder også, at jeg faktisk kan realisere tab af 8.500 cirka, og så kan jeg så spare 3.611 kroner i skat og komme ned på progressionsgrænsen. Og det er faktisk en af de til, at jeg så har ud af den her danske Invest Europa Small Cap for 21.000, fordi jeg så kunne spare faktisk 2.500 kroner i skat. Så jeg realiserede et tag på 5.800 kroner, men jeg har faktisk, som man også kunne se før, hvis jeg lige genskaber den her linje, jeg har faktisk en positiv gevinst på den, og det har også den udbetalt kæmpe med sit udbytte. Jeg fik 55 kroner her per, per aktie, og øh, jeg tror, det var et, en udbytteprocent på over 30%, bare her sidste udbyttebetaling, og jeg har haft udbytte fra den et par år. Så jeg har tjent penge på, øh, på den investering, men selve kursgevinsten, den var i tab her, da jeg solgte den. Så øh, der kunne jeg altså realisere et tab, og dermed få en skattebesparelse. Og jeg har så et potentielt tab tilbage at realisere på 2700 kr. Så det er noget, du også kan overveje nu. Jeg vil anbefale, at du først et tjekker, hvad du har fået i udbytte, 2. Tjekker, hvad dine kursgevinster har været og forregner, hvad din skat vil være nu her. Og så bagefter kigger, om du har nogen urealiserede tab, du eventuelt kan realisere, og så bring din skat ned. Du skal være opmærksom på flere forskellige ting. Tre opmærksomhedspunkter, jeg lige har tilføjet. Det er at uh, huske aktiesparekontoen, den har sit eget miljø, så den bliver ikke påvirket det her, og uanset om du køber eller sælger, så er det bare dit årlige afkast, realiseret og ikke realiseret, du beskattes af. Husk også, at reguleret og ureguleret markeder ikke kan modregne hinanden. Der er lidt ekstra ting, du skal være opmærksom på her. Så fx i mit tilfælde, der gør det ikke noget, om jeg er solgt her fra regulerede eller uregulerede markeder, før jeg kommer ned under. Men der er sådan noget med, at du har et bundfradrag på det regulerede marked, så hvis du kommer i minus, så kan du ikke trække fra i andet afkald, så kan du kun trække fra i fremtidige gevinster, hvor på det uregulerede marked, der kan du også trække fra din lønkomst osv. Så, så der er lige lidt ekstra detaljer, du lige skal sørge for at have styr på, når du sidder og laver de her beregninger. Det her der er bare lige lidt inspiration til, at du måske kan optimere og spare lidt i skat. Hvis du deler mit investeringskursus, så kommer jeg til at dele de her skatteoptimeringer og noget ekstra information her i løbet af ugen. Og der er også information omkring skatter og skatteoptimering på den ugenlige live kanal her onsdag aften. Så det var egentlig faktisk månedsopdatering for, for den her måned. Jeg har købt den igen i de samme aktier, som jeg plejer. Jeg kan lige gå herind igen i transaktioner og noter. Og så skal vi bare trykke køb og salg og lige tage første i 11. her. Jeg køber stadigvæk ind i det samme, hvis jeg tager lige alle mine depoter her. Så er det, jeg kan fjerne lige udbytte her igen. Så er det stadigvæk en ETF på mit virksomhedsdepot, tre forskellige danske udbyttebetalende fonde på mit aktiedepot og en ETF global også på mit pensionsdepot. Så det er egentlig meget simpelt. Jeg bruger faktisk ikke noget tid på at styre mine investeringer. Jeg køber bare fast ind hver måned. Til sidst de her opdateringer, der dækker også mine indtægter, og i mit enkeltmandsselskab, der har jeg haft indtægter for 20.000 kroner i november. Det har været en ret god måned sammenlignet med de sidste par stykker. Jeg har stadigvæk indkomst fra YouTube fast, jeg tjener omkring 5-6.000 kroner om måneden på YouTube, så tjener jeg også et par tusinde kroner på forskellige links, jeg har her under videoen, hvor du kan få nogle bonusser til forskellige services, der tjener et par tusinde kroner cirka. Og så er faktisk den største indkomst i november måned, det har været et samarbejde, jeg har lavet med en ny video, der kommer ud, som er sponsoreret her i løbet af december. Så det har givet lidt ekstra indkomst her fra mit personlige øh, selskab, eller min personlige virksomhed, Dagens Penge Tips, og så har jeg så også fået en løn på 50.000 kroner fra min primære aktivitet, fra mit primære selskab med Dagens Penge, hvor jeg driver mit investeringskursus i, og der udbetaler jeg altså 50.000 kroner om måneden i Løn. Så det er de cirka 70.000 kroner, jeg har den her måned, og som er det, der ligesom finansierer mine investeringer. Og så investerer jeg så også fast 50.000 kroner af overskuddet fra mit virksomhed på mit virksomhedsdepot. Jeg håber, du fik lidt ud af den her video. Hvis du gerne vil lære endnu mere omkring aktier og investeringer, så har jeg faktisk også en adventsklinder, der kører her kun i december. Her der kan du få et gratis minikursus i privatøkonomi, i investeringer, og tredje advent kommer til at være fokus på investeringsstrategi, på og porteføljesammensætning og fjerde advent, det kan jeg ikke helt afsløre nu, men det er også noget, som der er meget efterspurgt. Så hvis du godt kunne tænke dig at deltage i den her gratis og bliv del af det fællesskab, der er herinde i december, få adgang til eksklusivt indhold fra et investeringskursus og daglig sparring med mig og en live Q&A her om 25 timer, så kan du også tilmelde dig helt gratis med et minikursus her under kommentarfeltet. Tak fordi du så med. Giv videoen et like, hvis du kan bruge den. Skriv et spørgsmål her under i kommentarfeltet. Og subscribe for flere videoer her på Daniels Fingertips.